Det jeg står med her i dag, det er jo en ultralydsscanner, som kan gå ind og scanne din hud. Jeg hedder Emma Laursen, og jeg er her, fordi jeg har atopisk eksem på mine hænder og på mine arme, og lidt i mit ansigt, som giver mig nogle store udfordringer i, at jeg arbejder som bager, fordi det mel og det vand, jeg arbejder med, og de håndvask, der er i løbet af dagen, de ødelægger min hud. Håndeksem er desværre et problem, vi tit møder, og det kan være utrolig belastende for de personer, der døjer med det i sin hverdag. Det kan give gener i form af kløe, det kan give smerte, og det kan give infektionstendens, hvis det nu er ødelagt hudbarriere, og bakterierne kravler ned i huden. Hvordan føler du, din hud er? Jamen, jeg føler, at den er tør, jeg føler, at den revner. Jeg har det, som om jeg nogle gange ikke kan strikke eller bøje mine fingre, fordi min eksem på min led kommer i vejen. Det klør rigtig meget, og det sviger, og jeg har nogle gange en fornemmelse af, at det nærmest brænder i huden. Det, der er i din hud, det er rent faktisk, har du en lidt stærk hud, så der er altså rigtig gode muligheder for at gå ind og reparere op på den. Jeg tænker, med sådan en tør hud, der har du prøvet rigtig mange fede body lotions. Jeg har haft 4 forskellige cremer, som ikke har virket. 2 hormoncremer og 2 andre cremer, som ingen virkning har haft, hvor jeg ikke kunne se en forskel i at bruge den. Jamen, så har vi jo en body lotion. Ikke noget med at tænke, nu tager jeg bare lige armene, og nu tager jeg bare lige sådan. Du skal simpelthen smøre hele din krop ind i det her. Jo stærkere din hud bliver på kroppen, jo bedre er det altså også, jo mere modstandsdygtig bliver den. Du sagde det her med, at du godt nogle gange kunne føle, at det kunne gøre helt ondt at skulle strække og bøje fingrene, ikke? Ja. Det, der er ved Extra Dry Skin Fix, jamen det er vitterlig en reparationscreme. Så det er specielt udviklet til den der helt tørre og sarte hud. Jeg giver dig en lille smule på af den nu, Ja. og jeg lover dig, at den kommer altså ikke til at svige. Nej. Fordi den er helt uden parfume. Der er ikke noget i, der på nogen måde kan gå ind og genere din hud. Hvordan føles det? Altså, som du siger det sviger ikke, det brænder ikke. Altså, det er meget mere behageligt end de cremer og salver, jeg ellers har fået til det. Og det vil jo også hurtigt tage lidt af den her rødme, du har. Jeg håber i hvert fald, at jeg kan slippe lidt af med alt det kløe, der er. Måske få min eksem til at blive lidt kønnere. Jeg synes, det er meget svært at være en 20-årig pige, og så ikke have en fornemmelse af, at jeg ser særlig godt ud, fordi jeg er rød over det hele. Selvom du kun er 20 år, så vil jeg helt klart anbefale dig vores A-vitamincreme Metamorphic. Fordi det er vigtigt for dig, at du ligesom også går ind og får genopbygget din hud. Ja. Derudover, så har jeg jo sat Laforte frem. Laforte er vores kosttilskud. Det den kan, det er, at den kan gå ind og gøre, at hudens vandbindingsevne øges med 59%. Okay. Det er jo selvfølgelig på hele kroppen, at det går ind og gør noget der. Så det, der kommer til at ske nu fremadrettet, det er, at kosttilskuddet her, jamen det gør, at din hud den bliver bedre til at kan holde på fugten. Og når at du så bruger Extra Dry Skin Fix og Body Lotion, så får du noget udefra også. Så den cocktail af de produkter, du får med her, det vil helt klart styrke din hud. Kan du mærke noget allerede nu? Det kan jeg. Jeg har en fornemmelse af, at jeg kan bøje mine led, uden at det gør ondt. Uden at det klør, og uden at jeg har sådan en frygt for, at de sprækker. Ja. Den fornemmelse har jeg ikke haft i lang tid, så det er rigtig godt. Hvis du nu lover mig at gå hjem og bruge produkterne, så du kunne mærke en tydelig forskel og se en forbedring på din hud. Så Emma, vi ses. Det gør vi. God fornøjelse. Tak. Det er rigtig mange forskellige årsager til, at man udvikler et håndeksem. Når vi vurderer håndeksem, så er det meget vigtigt at finde ud af, hvorfor. Og når man har det, så kan man gå i gang med behandling. Så skal man behandle med fugtighedscreme. Det er for at bygge hudbarrieren stærk igen, så eksemen kan gå væk. Og så vurderer man, hvad der ellers er behov for, og det vurderer man fra person til person. Det man selv skal gøre, er selvfølgelig at tage vare på sine hænder, og undgå at komme i kontakt med for eksempel de stoffer, man ved, at man er allergisk for, eller prøve at begrænse kontakt med de ting, der gør, at man får håndeksem. Wow. Emma, hvordan har du det? Jeg har det fantastisk. Jeg har fået selvtillid igen. Jeg har for første gang i lang tid oplevet at have neglebånd. Jeg kan bøje min led, uden at det bløder. Det kunne jeg ikke før. Ej. Det gjorde det tit. Hvordan har din hverdag ellers ændret sig? Jeg har faktisk fået mere energi, vil jeg sige. Ja. Jeg går ikke hele tiden og klør og sådan ikke kan holde fokus, fordi det har gjort så ondt, som det jo nogle gange gjorde, inden jeg startede her. Jeg har også
føler mere positiv, fordi jeg ikke skal gå og pakke mig ind hele tiden. Det der med at se sig selv i spejlet og tænke, jamen jeg kan faktisk godt gå udenfor, uden lige at skal smide et halvt ton foundation i hovedet. Men også bare, når jeg så møder nogle nye mennesker, jamen så er det bare, så står jeg ikke og gemmer mig, som jeg ellers godt kunne finde på. Du må ikke lige prøve at se dine hænder. Altså, jeg plejer jo at være rød op til tak. albuerne. Det er noget helt andet. Det er noget helt andet. Men noget, der jo også er lidt fantastisk, det er jo, at jeg havde fornøjelsen af at scanne dig sidste gang. Og nu skal du bare til løjer. Det her, det er dig, Emma. Ja. Ja. Det er en forskel fra sidst. Det er en gigaforskel fra sidst. Men det, man ser herover, jamen, det er jo lige præcis sådan, den her unge, sunde, stærke hud skal se ud. Hvad tænker du, når du sådan lige kommer til at se billedet? Altså, en ting er jo, at jeg selv har kunne se, at det har virket, men det er jo på det yderste af huden. Det er jo, at der ikke er noget, jeg kan se, når jeg står og kigger på det i spejlet. Det er jo noget helt andet, at det også... Ja, det også ser ud som om, at det hud, jeg har om et par uger og et par måneder og et par år, det faktisk kommer til at se lige så godt ud. Det er nemlig også det, jeg tror. Og det er jo også derfor, at det er fantastisk at se, for nu sagde du jo selv, at du havde en drøm om at gøre din uddannelse færdig. Jeg havde nogle andre ting, du gerne lige ville nå inden. Men jeg tænker, at det der resultat, der burde det nok kunne lade sig gøre. Ja. Og jeg nyder at se på dig, fordi hold da op, hvor du lyser op. Jeg skal være den bedste udgave af mig selv, og jeg har købt nyt tøj, lavet ny stil, og det hele, jeg er så klar. Jamen tænker at have fået en ny energi og noget selvsikkerhed, ikke? Ja. Det betyder også meget. Altså, det er jo over al forventning. Det har været vanvittigt dejligt at møde dig. Tak for dig, Emma. Så tak.